Ja, jeg er jo kaldt på opgave. Sherlock Mannicke er i byen, for det er sådan, at hvis der er noget, der forsvinder, i det her tilfælde en guldkaramel, så bliver der kaldt på Sherlock Mannicke. Så jeg er kommet på arbejde. Ja, hvordan arbejder Sherlock Mannicke? Jeg har nogle hemmeligheder, jeg ikke giver fra mig, men lidt kan jeg dele. For det første handler det om at kigge sig om efter, hvad er der bevismateriale. Et godt bevismateriale i det her tilfælde, hvor en guldkaramel er væk, kunne være papir. Så handler det om, når man arbejder som Sherlock Mannicke, hele tiden passe ind, klæde sig diskret. Man skal kunne liste afsted, uden at nogen ser, at man er ude for at finde beviser. Og der er så ikke hul igennem lige der. Så når man arbejder seriøst, som Sherlock Mannicke jo gør, så kan man en gang imellem være nødt til, og man så må sige, undersøge ledigheder. Der har lige været en unge svend, jeg synes han så lidt mistænkelig ud, så jeg sagde, ved du hvad min ven, jeg må undersøge lemsåbningerne, som jeg kaldte det. Og man skal hele tiden lede efter bevismateriale, i det her tilfælde en guldkaramel. Den var så ikke der, hvor jeg undersøgte den unge mand. Han var ikke helt tilfreds, det var han ikke. Problemet er med guldkarameller, at lige pludselig er bevismaterialet væk. Jeg kan være lidt i tvivl om, jeg finder den her guldkaramel, men det ændrer ikke ved, at har du et mord, eller har du en guldkaramel, der er væk, kald på Sherlock Mannicke.